Hej og velkommen til episode 2 af Tony Cuffs. Ja, så det Og vi skal ud af PvP, og vi regner med, at vi skal snakke om det med Larsen. Skal vi ud? Ja, here we go. Jeg er Rust på. Jeg tager ham der. Jeg kan ikke ramme ham. Jeg har problemer med at ramme ham. Ham der med, der er bare alle der går efter ham med dig. De er. Hjælp mig med til ham med dig. Fucking nakker. Jeg er døde. Fucking heks. Fordi han hacker. Han hacker. Ja, det lægger bare lidt. Ja, det. Det lægger ved mig. Jeg går ud på ham der manden der. Det lægger nok på. Altså, vores PvP er ikke helt færdig nu, men Cops er simpelthen bare en lækker server. Vi ikke sådan rigtig gør mere ved det. Bare nak ham med de. Nej. Der var en, der tog. Ja, nej. Jeg tror, han er død eller sådan noget. Hvem? Ham er Dia. Jeg ved ikke, om han er død endnu. Nej, det er han. Sådan tæt på. Eller så Jeg spor. ved, tager ham der oliv. Nu kommer der en. Der er to med Dia i spawn. Og mit webcam virker stadigvæk ikke. Som der stadig er fucket op. Vi ved ikke hvorfor. Vi beklager virkelig meget. Har du fundet ham med der oliven der, eller hvad? Oliv. Hvordan udtaler det? Der er du helt over. Nå. Jamen, vi kan vel ikke gøre mere. Det var ikke en ret god PvP den gang, det må vi indrømme. Det var noget lort. Jo. Der er ham der med jern. Der er ham der med jern. Stiller mig her skift. Vi er heller ikke specielt gode. Ej. Okay, jeg tager ham der bagfra. Oh fuck, det kom lige ind. Shit. Han er. Hey, der er en, der stod og droppede Dia og Rest og alt muligt. Jeg går lige home for at hente noget. Spawn eller han? Jeg har fået Dia. Fra Bæk Larsen fra YOLO. Ej, hvor fedt. Det er mig. Nå. Iskold. Hvad sker der nu? Du skal hej. Jeg har skrevet hej. Ej, jeg kan godt stoppe med det. Jeg tror ikke, jeg tager gear på. Jeg tror bare, jeg tager weapon. Var det dig, der havde dig? Var det dig, der havde de svær med ud? Det havde jeg ikke. Jeg havde kit eller 4. Nå, nu kan jeg først om 26. Nu kommer der en mere med Dia. Det er Lukas, der er kommet ud. Og nu kommer Oliv bagfra. Oliv, hacker du lidt? Hacker. Ja, han hacker lidt. Ja. Nå, Super Bricks fighter med Dia. Det var Hegård, vi skal også snart til at slutte episoden af. men skal vi gøre det nu? Nej, vi skal lige ud. Jeg render lige ud. Vi skal lige ud, se om jeg kan finde en. Jeg tog kun et iron sværd. Men altså, jeg har ikke mere at gøre nu. Så jeg tror bare, jeg var til. Der er et eller andet Jeppe derude nu. Iskold Shababski. Og det lag. Nå. Vi håber, I lyder det her. Det nye, hvad skal jeg sige, det bliver. Det må jo så være episoden på Crops
2. Yeah. Så det bliver fedt, hvis I følger med i 3'eren også. Nå, så må vi også til at sige farvel i går. Peace. Vi ses alle sammen til 3. episode. Det var vores første anden episode. Vi ses. I må have det, som det I ser ud. Helvede til.